Hvad så allesammen, og velkommen til endnu en draft challenge her på kanalen. Det er altså, som I kan se på titlen, intet mindre end den hurtigste foot draft challenge. Så ja, jeg går ud fra, at I alle sammen godt ved, hvad det går ud på, hvis I ikke gør. Det er basically bare det, at hver gang vi får muligheden for at vælge en spiller, så skal jeg vælge den med mest pace, og længere er den egentlig ikke. Og samtidig, hvis der er to spillere eller flere, der har det samme i pace, så må jeg bare frit vælge imellem dem. Så ja, skal vi bare komme direkte i gang. Vi har altså 304 point til, at vi deltager med, og lad os se, hvilken formation at det bliver til. Så det var nogle shit formationer. Hold, wow, what the f- well, det var mega skrald. Men jeg går ud fra tern 5-2-2-1. Det må det være. Så kaptajn, lad os se her. Og så giver IA mig bare pace monsteret. Og Aubameyang, så den er selvfølgelig ikke særlig svær. Det er ham, vi skal vælge. Så lad os gå videre til Cantona. Lad os lige få lavet, hvad hedder det, starting 11 med det samme her. Oh my god, den Ronaldo record breaker der, den er så lækker. 96 pace tager vi altså meget gerne imod. Og over på højre midt får vi... Ja, det bliver... Nå, ja, okay. Så der var ikke... Der er ikke så meget tvivl om, hvad vi vælger her. Lad os lige få overstået keeperen med det samme. Lad os se, om vi ikke kan få et eller andet, vi kan bruge til noget. Det er for fuck's sake. Michael er den hurtigste her. Jeg havde lige håbet på, at det ville være Oblak. Men han er faktisk rigtig langsom. I forhold til der er hans touch. Michael er altså 62. Jo, det er sådan vildt hurtigt for en keeper faktisk. Så ja, det er desværre ham, vi skal tage. Lad os få nogle forsvarsspillere sat på plads. Her der har vi de vildeste vælge, men vi får Segelar. Fair play. Men med højre vingbakke, lad os bare skip den. Og det er en Kyle Walker. Se, den kan jeg bruge til noget. Den er faktisk rigtig dejlig. Linker selvfølgelig op med Mane og også faktisk med Schmeichel hernede. Lad os se, om vi... Jamen, altså det her Premier League vil ikke være alt for dårligt at få faktisk. En David Luiz her måske... fuck's sake. Bliver slået af Socrates. Jeg mener, det er Bundesliga, så det er stadig decent, men... Den er lidt uheldig. Men okay, hvad med den her gang? Kan vi få en Premier League spiller her i stedet, så kan vi få... What? Vent. Er Ricardo Rodriguez transferkort en CB? Okay, se, det er virkelig spændende, men okay, det er selvfølgelig så Team of the Year rammer, vi skal tage her. Ikke at jeg klager over, det er overhovedet fantastisk spiller, men altså, vi har så mange forskellige ligaer endnu, det er lidt træls. Hvad med på den næste centerbacken? Koulibaly ligner det. Det er nemlig også en Koulibaly, og endnu en gang fantastisk spiller, men det er bare, altså, vi har så mange altså, forskellige ligaer. CM, kom så, giv mig et eller andet, jeg kan bruge til noget. Nainggolan ligner det, og det bliver også en Nainggolan, og igen... Jeg kan literally ikke bruge det til en skid. I det mindste den her gang giver os et eller andet. Hvem har vi her? Det er en Emre Can. Så se, der er i hvert fald en, der giver Mane fuld kemi. Så det er i hvert fald lidt mere positivt. Right. Så start 11'eren ser mega pacey ud. Lad os hoppe videre til bænken en gang. Og her vælger vi, der skal vi vælge Casillas. Ja, det, ja. Okay. Han giver faktisk lidt mere på grund af Sergio Ramos linket, så okay. Lidt er der vel at hente der på den næste plads. Det bliver så Hector Bellerin. Og det er sådan lidt et problem faktisk, fordi en fantastisk spiller og rigtig dejlig at få ind på holdet, men vi har allerede Kyle Walker derover, så det er sådan lidt... Ja, okay. Vi sætter ind der, I guess. På den næste plads, hvem får vi her? Der får vi... Nej, hvorfor får vi ikke Marcelo her? Marcelo havde været fantastisk over på venstre vingbakke. Og så skal vi i stedet for tage Alexandro, are you fucking, for fuck's sake, okay, stadigvæk, decent kemi, det er slet ikke det, men den Marcelo havde været fantastisk. Og her får vi, shit. Så er der er stadig room for improvement, vil jeg sige. Tyson er ikke i hvert fald, hvad vi står og mangler, men det er selvfølgelig ham. Vi tager næste sølvspiller, okay. Guron, ja, det er ham, vi tager. Og... På den sidste af de 7 udskifter, vi kan vælge her, får vi Mohamed Salah. Okay. Transferkort. Altså, det, hvis vi nu sætter ham herop, det er noget i hvert fald. Det er noget. 5 spillere tilbage at vælge imellem. Der er stadig en mulighed, synes jeg. Jeg synes, det her holder potentiale. Der er sådan, vi mangler lige et par enkelte links her og der. Lucas, han hjælper ikke særlig meget på det. Så hvad får vi egentlig, jeg mangler? Jamen, det er egentlig bare noget kemi til Ronaldo.
Det kunne være sådan en som, altså sådan angriber som Luis Suarez eller sådan noget, ville være fantastisk at få for eksempel. Tøler dog nok på, at det sker. Vi får Lukaku i stedet for, som er den hurtigste. Ja, Lukaku er den hurtigste. Altså, jeg klager ikke. Han linker også op med Nainggolan. Så den er faktisk ikke, den er faktisk ikke så dårlig igen. Ham tager vi altså op på den næste plads, får vi William. Måske kan han smækkes over på den her plads og give det, okay, ja, wow, på grund af linket med Alexander selvfølgelig. Den er faktisk ikke så dårlig. Og lad os tage de to sidste pladser. Vi får Gibbs. Ja. Yeah. Og på den sidste plads får vi altså Callejon. Så ja. Kemien på holdet ser håbløst ud, men jeg vil faktisk gerne sige, at altså, spillerne på holdet er pænt vilde. Vi har sådan Nainggolan, altså Timo Thyssen, Lukaku, Mane og så videre. Vi har selveste record breaker Ronaldo på bænken, så ja. Ja. Og på managerpladsen, det ligner bestemt den Radieri, vi er ude i. Det er enten ham eller Masai og her, der giver det meste kemi. Så ja, det er Claudio Ranieri. Vi tager. Well, I guess det her, det er sådan holdet kommer til at se ud. Det er sådan det meste kemi, jeg lige kunne squeeze ud af det. Der er sikkert en måde, man kan få mere kemi på. Det siger jeg altid. Og så, ja. Altså, jeg klammer nok et eller andet sted, hvis jeg, altså, om jeg lige ikke kunne få tre mere kemi eller sådan noget. Det går nok. Men i hvert fald, vi har Ronaldo på bænken, så han kommer 100% ind, selvfølgelig. Og så har vi lidt andre fucking pacey spillere faktisk, vi bare kan smide ind, som det passer. Så ja, skal vi bare hoppe direkte ind i en kamp med det samme. Og den modstander, der står over for os, har altså et således hold. Ja, okay, den... Jeg vil sige, kemien kunne være bedre, men han har nogle pænt gale spillere på. Altså, ja, fucking alle spillerne på det hold er faktisk syge. Godt spillet. Lukaku kommer først på bolden, der er rigtig godt lavet. Lukaku ryster ham selvfølgelig bare af. Ronaldo kommer i øbe der. Ronaldo. Hvad er det, Ronaldo? Det var Emerson. What the hell? Nå, lækkert lavet. Emerson gør det til 1-0. Fantastisk. Først og fremmest er Lukaku rigtig lækker spil. Ligger den i dybden til Can, og han sætter ham selvfølgelig stensikkert. Får den med Alexandro. Jeg tror ikke, der er offside på Ronaldo. Det er der heller ikke, nej. Kommer ind i feltet. Finder Mane. Helt modsat. Skal det være 2-0 her? Godt taget. Ronaldo her. Lækkert lavet, Ronaldo. Sådan skal det gøres. Kommer udenom forsvarsspilleren her også. Eller hvad? Har den stadig nu? Det er lidt heldigt, det her. Kommer til Lukaku. Hvordan har vi skåret til 2-0 her? Hvem har vi derude? Mane, jeg ser dig. Jeg ser dig, min ven. Abuse the pace, Mane. Så skal der selvfølgelig også være 2-0 her. Mane. Hvad fuck var det der? Rigtig fint spil her. Can får den. Brug for et løb fra Lukaku, det kommer ikke at... Kommer igennem alligevel, what the hell? Hvordan er vi ikke scoret til tårnerne endnu? Fuck, det er jo sindssygt. Lækkert. Nu er der offside på Lukaku. Det er bange for, der er. Det var der ikke. Okay, Lukaku. Retter lige op på den forfærdelige afbrænder ned. Seriøst, hvordan scorede vi på den før med Lukaku? Og så scorede vi på den der. Okay, Lukaku han vil bare gøre det svært for sig selv, men jeg klager ikke, jeg troede virkelig, at det var offside. Det der er altså fantastisk lavet. Og den der afslutning, den sidder bare så konge. Lækkert spillet, kom så. Hvem har vi her? Lukaku vender selvfølgelig rundt, holder lidt på den. Skulle have løbet den der. Den får Lukaku lige. Skulle ikke bare prøve skud? Farligt afsluttet af Lukaku. Tager hjørnesparket. Mane med indlægget. Det lignede et, jeg ved ikke, hvad det der var. Vi scorer på 6, let's go! Jeg ved ikke, hvad skete der i første omgang? Det lignede så meget hans egen spiller, der hælder på mål. Jeg så det ikke ordentligt. Vi får ikke engang lov til at se den igen. Jeg så ikke, hvad der skete første omgang, fordi jeg styrede ikke den spiller, der hælder på mål. Jeg troede, det var en af hans egen spillere. Så falder den til Ronaldo. 6 for sparket. 3-0 til os. Lækker spil her. Får den i dybden igen til Mane. Tager trækket. Kommer udenom der, Mane. Skulle ikke bare prøve at tage hele turen med? Okay. Right, endnu et hjørnespark til os. Det har faktisk været meget farligt, når vi har spillet den kort og ligget ind over sådan her. Og igen bliver det farligt, Lukaku. Fantastisk hovedstød og også en vild redning af målmanden. Okay, det var vildt spillet. Hvis vi får målet her, fair play. Dum, det var godt spillet det der. Jeg blev sat fuldstændig af på den aflevering der. Hvad skete der lige, mand? Out of nowhere, og selv afslutningen var også fantastisk. Fair play. Godt mål. Right, finder vi Mane herude.
får den lige ind der. Emre Can, eller hvem det var, jeg så ikke hvem det var, men endnu en gang målmanden, der skal op med en god redning. Åh, oh, det der, det er vildt spillet. Ronaldo. Hvem finder vi? Alexandro. Lukaku. Får vi en rundt her. Lukaku, det der, det er så godt lavet. Og igen målmanden med en redning. Dammit. Ronaldo her i dybden. Rigtig lækkert lavet. Har vi stadig bolden? Come on. Får den ikke med. Bliver fløjtet af. Det er 3, vinder vi fuldt fortjent. Dum, vi sad på den her kamp, og jeg skulle have scoret mange flere mål også. Altså seriøst, det var så sindssygt, alle de chancer, vi havde. Men rigtig, rigtig, rigtig lækker spil. Ronaldo, Lukaku, Can med målene, og Lukaku og Sandro med et assist hver. Også, og vi kan også lige tage et kig på statsene her. Det var vist rimelig fortjent, right? Men det var altså det for den her Food Draft Challenge. Som I ved, så plejer jeg kun at spille én kamp ad gangen. Eventually. Så jeg vandt lige draften. Jeg besluttede mig for sådan bagefter bare at spille den færdig. Så går jeg ind i en kamp. Går ind i kvartfinalen, kampen lige efter den, som I så, jeg vandt. Kommer foran 2-0 efter sådan 6 minutter. Min modstander rage quitter. Næste kamp er meget presset i bund, og så vinder jeg alligevel, hvad det er, vandt 3-1? Jeg tror faktisk, jeg vandt 3-0. Ja, jeg vandt 3-0 i semifinalen mod en, der også, hvor de også spillede to sammen, og der var jeg virkelig, altså, der var jeg presset i bund. Og så i finalen her igen spiller mod to sammen, og så vinder jeg 1-0. What the fuck? Det her, det er genuinely første gang, jeg vinder en draft på den her account, ud af sådan 25 forsøg. Og så er det en fucking challenge. Vi skal lige se det mål, Lukaku scorede. What the hell? Det var altså et godt mål. Får altså fuldstændig sat forsvarsspilleren af der. Den der afslutning fejler ingenting. Og så vinder vi altså kampen. Holy shit. Well, vi vandt lige en draft. På en challenge. I'll take it. Så lad os gå ind og se, hvad vi får. Jeg caller, vi får skrald reward som altid. Men okay. Lad os se, hvad den siger til det. Her kan I se, vi vinder 3-1, 2-0, 3-0 og 1-0. Det var sådan rimelig sindssygt faktisk. Lukaku var gal også på andre pladsen. Han carried virkelig det her draft. Så vi får... Vi får 2 25 go packs og 2 5 go packs. Altså, jeg kan godt forstå, at folk ikke gider at spille draft, fordi det er bare virkelig ikke worth. Det er så meget ikke worth overhovedet at spille det. Altså, det er jo så til grin, at man kan få de der rewards. På overvej, jeg har godt nok ikke betalt coins for at være med, men teknisk set, så kunne jeg have mistet 15k på at spille den her draft her, på at vinde en draft. Jeg kunne have mistet coins på at vinde en draft. Altså, det er jo... Det er jo så langt ude, det er jo helt vildt. Men okay, fuck it, jeg har betalt hyperpoints for det, så ja. Lad os se, hvad vi får. De første 5k packs selvfølgelig er shit, havde jeg ikke forventet andet rigtigt. Lad os gemme de her i klubben, og det skal det så 2 25k packs. Altså, det er nogle decent packs, man kan få noget godt i dem, men jeg har ikke særlig høje forventninger. Lad os åbne den første her, ikke nogen walkout, som I kan se. Og ja, det var shit. Michael Carrick, Herman, Kappa, altså, ja. Virkelig, virkelig skrald. Well, vi har den sidste pack her. Lad os se, hvad den har at byde på. Igen ikke nogen walkout. Og igen, ikke nogen gode spillere overhovedet. Hvor er det, altså, med deres... Jeg burde et sted være ligeglad, men hvor er det egentlig fucking til grin? Altså, det er så fucking langt ud, at det her, det er, hvad jeg får for at vinde en draft. Ja, nice. Men ja, det var altså det for den her video her. Hvis jeg har nyt at se videoen, og hvis du kunne tænke jer at se mig lave endnu flere draft challenges, så glem selvfølgelig at gå ned og smide et like på videoen. Hvis I kunne tænke jer at se mig lave nogle bestemte drafts, så skal I velkommen til at skrive det ned i kommentarerne, hvad I kunne tænke jer at se mig lave. Og så, jamen, så vælger jeg jo bare selvfølgelig nogle. Hvis der kommer nogle gode bud, jamen, så skal jeg se, hvor mange af dem jeg kan formå at få lavet selvfølgelig. Så ja, endnu en gang, tusind tak fordi er ligesom alle sammen. Hvis I nød videoen, så glem selvfølgelig at gå ned og smide et like på den. Subscribe til, hvis I vil se mere. Og vi ses.